Hej og velkommen til en ny video. Og hvad har jeg så købt mig den her gang? Jeg har købt mig en Xbox. Xbox One. Eller? Nej, det er det ikke. Men det er en original Xbox. Og den er dejligt tung, som vi ved. Og som nogen af jer er allerede ved nu, så har jeg jo Xbox i forvejen. Så hvad i alverden vil jeg mene mere? Det der er lidt pointen med det her, det er, at jeg vil prøve at softmodde en. Og hvorfor vil du det? Det er fordi, at så kan man få lov til at smide et højere opløsning ud. Og det kunne jo være fedt nok, når jeg laver min gameplay-video, ikke? Men jeg fik den her bæst her til den nette sum af 200. Og der var netop tre almindelige controller med, hvor den ene var i stykker, og det var rigtig godt. Fordi det jeg skal have lavet ud af det her fra den ene controller, det er, at jeg skal have lavet en overgang til USB. Og det regner jeg med selvfølgelig, at jeg vil smide en video op af, hvordan jeg gør. Og også hvordan jeg i det hele taget softmodder selve Xboxen. Så det er ikke fordi, at der skal piratspil på og sådan noget, fordi det er jeg jo ikke til. Men ydermere, så var der noget andet med, som jeg havde let længe efter faktisk. Og det er, fordi det havde jeg helt tilbage dengang, jeg havde den første Xbox. Og der var sådan to her, Logitech trådløse controller med. Og efter min mening, at det var det ypperste dengang, og noget af det bedste. Og det synes jeg stadigvæk, og de er rigtig fine. Så 200 kroner for det. Altså, det vil sige tre almindelige controller, to trådløse, Xboxen her, og så er det jo et spark i gang. Men jeg lover jer, at jeg vil prøve at smide video op af, hvordan jeg gør, så I eventuelt selv kan gøre det. Jeg ved godt, at man sagtens kunne købe sådan en, jeg tror det fra Kina af, der kan man måske få fra 3 pund sådan en et stik, der er lavet til USB. Men det kunne også være meget sjovt selv at prøve at lave. Så det prøver jeg. Og jeg tager selvfølgelig med jer, eller tager jer med ind i kampen og ser om det lykkes. Og lykkes det ikke, jamen, så har jeg nok fisket en Xbox af 200 kroner, og det er jo så ikke nok med. Så tilbød han mig også, at da jeg kom ud, at jeg vil tage den her med for en 50'er. Og det gør jeg selvfølgelig. Så nu skal der sgu da også spilles nogle lidt racing-spil her. Så det prøver vi lige. Men det var alt for mig den her gang. Og som altid, så smider jeg snart en video op igen. Og jeg tror måske, at den næste video, hvis det ikke bliver en af de der giveaway-videoer, så bliver det måske, hvor jeg prøver så småt at gå i gang med at lave stik og sådan noget, og softmod den her. Men det var alt for mig den her gang, og vi snakkes ved. Hej hej.